Jeg hedder Malte. Jeg hedder Simon. Jeg hedder Jonas. Jeg hedder Mikkel. Jeg hedder Rebecca. Jeg hedder Joachim. Jeg hedder Lasse. Som kulturcrew, der kan det være mange forskellige ting. Vi kan reklamere ude på skolerne om, at nu er der snart en koncert på vej. Der er et oplæg på livet fra forældreindsrum, de kom. Og kontakte folk, når de skal komme her og spille på vores skole. Vi har hjulpet med at bære ting rundt. Introducere banen, der kommer og spiller. På vores skole der er vi en gruppe på en 12-13 stykker, blandet af 8. og 9. klasser. Og så sørge for, at de har det godt med te for eksempel og lidt mad, frugt. Og vinker farvel til dem, når de skal køre. Så er der nogen, der skriver ud til folk, altså journalister, skriver om, hvordan koncerten har været. Vi lærer at kontakte folk, snakke med folk. Altså man lærer noget om de forskellige teknik, og du kan lære noget om, hvordan man stiller det op. At man bliver bedre til at præsentere. Man får virkelig set noget godt musik og nogle gode teaterstykker. Og sådan lidt mere selvstændigt arbejde. Jeg er ung på at filme. Jeg er ung på så at blive mere hjælpsom. Jeg kan godt lide at lytte til musik, så man får lov til at lytte til en masse spændende musik og får lov til at snakke med musikere. Jeg synes, jeg får en masse kulturel information. Man bliver sådan lidt mere, jeg ved ikke, man kan sige, modig, når man skal stå på scenen og præsentere. Det kan man også bruge i andre sammenhæng, hvor man i skole med fremlæggelser og sådan noget. Det øver man vel også lidt, når man præsenterer bandsene og sådan. Man lærer at skulle styre sådan store eventer og sådan noget. Og man lærer bare en masse spændende personer at kende. Jeg synes, det er rigtig sjovt og hyggeligt også, at man er sammen med de andre. Jeg synes også, det er meget spændende at være med. Det er sjovt. Det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er et rigtig godt koncept, det her med kulturcrew. Eller er noget anderledes jo. Man går og glipper af noget undervisning, men det er også, det bliver man også nødt til at acceptere. Det er ikke så slemt, og jeg får bare de lektier at vide ved, og så laver jeg det senere. Så ja, lærer jeg nok lige så meget af det, vil jeg tro. Altså jeg synes ikke, jeg mister noget, fordi at det er så få timer, vi er væk. Det er ikke noget problem. Det er meget dejligt at slippe fra skolen en gang imellem. We'll be right back.